skabe en tryg og kærlig relation til dit barn med godnatlæsning fra Dyb Ro. Over 1 million er allerede faldet i søvn. Med bogen Den Kloge Ugle siger godnat, vil du med en simpel læseteknik få dit barn til at falde til ro og falde i søvn. Samtidig skaber du en kærlig og tryg relation til dit barn og hjælper barnet med at få sin vigtige søvn. Prøv Den Kloge Ugle siger godnat og sov godt.